Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Den er lidt speciel, den her video, fordi at jeg vil prøve at filme en vlog sådan fra min dagligdag. Og det her, det er en af mine dagligdage, og lige nu der er klokken 3 eller 4 om natten, og jeg kan ikke sove. Det er vinterferie. Ja, vi har vinterferie. Jeg kan virkelig ikke sove lige nu, og jeg hader det. Det er ikke altid, jeg kan sove, så det er lidt fucked up. Jeg tror, jeg vil prøve at finde noget mad, fordi jeg er så sulten lige nu. Jeg ved godt, det ikke er så fucking sundt, men jeg fik altså lige lyst til at lave pandekager. Og ja, jeg står og laver pandekager lige nu. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Ja, jeg kunne også have valgt at lave nogle sunde pandekager, men det gad jeg egentlig ikke. Så bliver det bare med viden i. Okay. Så brænder det altså på. Så skal vi lige... Kom så. Ja, det er lidt svært at holde et kamera og filme imens. Yes, yes, yes. Nå, jeg håber i hvert fald, de bliver lækre, dem her. Jeg kan se, der kom for meget på den her omgang. Det skulle der ikke. Men jeg er i hvert fald i gang med at lave pandekager nu, og klokken er 04:22. Så er jeg færdig med at lave pandekagerne. De er faktisk blevet rigtig lækre. Øj, hvor jeg glæder mig til at spise dem. Jeg spiser det altid med jordbær. Jeg forstår egentlig ikke rigtig, hvorfor jeg har den her jordbær lige nu. Jeg plejer altid at spise den med den gamle fabrik. Men jeg nu vil nyde et par stykker af dem. Og ja, så vi ses om ikke så længe. Igen, jeg er lige blevet færdig med at spise pandekager. Og klokken er 04:49, og ja, jeg kan stadig ikke sove, og jeg er så træt, og altså, som på det her tidspunkt, hvor man sådan er alene og sådan noget, jeg sidder lige nu og kigger rundt ind på min blog. Min oplader gider ikke. Jo, så gad. Så gad den vist. Nå, men jeg sidder inde på min blog og kigger rundt og ja. Og tænker på, hvad der skal skrives næste gang. Og så tænker jeg bare sådan lidt. Bare i det hele taget og kigger på YouTube-videoer og ja. Hvad der skal ske. Jeg elsker, når jeg kommer ind på min YouTube, og ja, mange af jer bare sender de sødeste kommentarer. Ja. Og så ved jeg egentlig ikke, altså jeg sidder egentlig bare på Facebook også, og kigger rundt. Tænker på, ja, alt og intet. Ja, man kan godt føle sig sådan lidt ensom, når det er sådan, klokken er så mange, og man ikke sover og sådan noget. Så kan jeg godt føle mig ensom nogle gange, tænker jeg. Så tænker jeg igennem, hvad jeg vil med mit liv, og ja, jeg ved godt, jeg lyder lidt deprimerende at høre på, men man tænker bare sådan ret meget, synes jeg. Men lige nu, der laver jeg ikke det store. Jeg sidder bare og chiller, hvis man kan sige det. Så ja, jeg vender tilbage lidt senere. Puha, jeg er godt nok blevet lidt træt nu, og klokken er 5:30 om morgenen. Og jeg prøver at se, om jeg kan sove lidt nu. Jeg er sådan virkelig, virkelig træt nu. Så håber jeg, for 2 eller 3 timer. For jeg skal op klokken 8 eller 9. Klokken 9. Ja, det er bare en fast ting, jeg har, jeg gerne vil op tidligt, så jeg kan få noget af dagen. Så må jeg bare gå og være træt i morgen, eller i dag. Så, men nu vil jeg slukke lyset og prøve at sove lidt. Vi ses senere. Godmorgen! Jeg fik sovet i, klokken er... Skal lige se, hvad klokken er? Den er faktisk 11 nu. Jeg gik i seng 5:30. Så jeg har været vågen nu siden klokken 10. Og jeg har fået noget morgenmad, og lige nu der sidder jeg lige og drikker noget te.
og siger godmorgen Danmark. Det var lidt træls i går, hvor jeg ikke skulle sove og sådan noget, så ja. Jeg har taget medicinen, og jeg har taget noget olie, som jeg tager om morgenen. Og kan det være, der er kommet i dag med postmanden, der er kommet en goodie box fra, hvad hedder det nu, februar måned. Og den er lidt speciel, den her, fordi det er Valentine's box, så den er lidt fed. Bare lige mønsteren, jeg kommer jo selvfølgelig til at snakke om den senere på bloggen, og ja, nu skal jeg i gang med at, ja, jeg skal lige drikke det her te færdig, og så regner jeg med at skulle skrive et indlæg nu her, fordi jeg har et aftale eller en sponsoreret indlæg, som jeg har fået nogle lækre produkter, som jeg skal skrive om, og så ja, så vender jeg jo tilbage, så må vi se, hvad jeg ellers skal i dag. Så, men det var i hvert fald dejligt at kunne få sovet lidt. Jeg har ikke sovet så mange timer, så kan jeg regne ud, men det var dejligt. Sammen! Og ja, klokken er... Den er 14.10. Og jeg har lige gjort hovedrengøringen her hjemme med mig. Jeg ville have filmet det noget, men fuck, det glemte jeg. Men det er der ikke noget at gøre ved. Så lige jeg drikker kaffe. Kaffen er ikke fra Starbucks, men jeg har gemt koppen, for jeg synes, den er så flot. Det er faktisk første gang, jeg bruger den igen, efter jeg sidst havde købt den. Og det er sådan en helt crazy kaffe, faktisk. Det er sådan en, hvor man kan få den med i sådan en papir, og så skal man putte vand i. Og jeg har lavet et indlæg om den på bloggen, så jeg linker den under beskrivelsen. I bliver simpelthen nødt til at se det, og det smager så godt. Jeg er faktisk sådan lidt øv lige nu, fordi... Jeg har sådan gjort rent, og hey, det er noget, jeg skulle spørge om, inden jeg begynder at snakke. Det er, at om jeg skal lave en roomtour igen herhjemme. Jeg har jo lavet en, der er lidt gammel. Jeg har jo skudt meget herhjemme siden, så jeg vil gerne høre. Hvis I gerne vil have sådan en video, så må I gerne like den her video. Ja, hvad er det sådan egentlig? Ja, jeg er sådan lidt øvelig nu, fordi jeg sådan føler bare sådan, vejret ikke så godt, og overgangen ting, jeg ville have været ude og træne, men... Det orker jeg ikke. Det orker jeg simpelthen ikke lige nu. Jeg ser et eller andet program på TV3 lige nu, som med sådan nogle rige englændere, som er fucked up og bare bagtaler hinanden. Og det kan jeg godt nogle gange tænke mig frem til at tænke sådan... Så kan jeg godt tænke mig frem til, hedder det, at om det overhovedet er det værd nogle gange at være rig på den måde, fordi jeg føler ikke, de er lykkelige. Altså, de bagtaler hinanden hele tiden, og ja... Jeg ved godt, det er en mærkelig udmelding at komme med, men jeg ser bare lige den her serie lige nu, så jeg bliver nødt til at komme ud med det. Ja, jeg vil lige hvile mig lidt, og så vil jeg opdatere om ikke så lang tid igen, og skifte noget andet tøj, og måske få frisk luft. Og I skal ikke tage af mine læber, det er bare lige nogle lipgloss, eller lippomade, lips, et eller andet stik fra Max Factor, jeg lige skulle teste. Vi ses senere. Hej igen alle sammen. Nu hvor jeg egentlig ikke orker det store i dag, så har jeg besluttet mig for at have en lækkert langt bade og have maske på. Og I har spurgt mig rigtig, rigtig mange gange om, hvordan jeg sætter mit hår, og hvordan jeg vasker mit hår, og hvad jeg bruger. Og jeg vil prøve at se, om I kan følge med, eller om jeg kan prøve at filme det. Så jeg synes bare, at jeg skal til at komme lidt i gang med at gøre mig sådan lidt i stand. Det er faktisk lidt mærkeligt at filme det her, for det er lidt svært for mig, men jeg bruger den her fra Milkshake til at starte med. Det er Milkshake, hvad nu den hedder? Den hedder Muramura Bitter Butter. Nej, den hedder Muramura Butter. Det er en butter, og og inden I ser den sådan her ud, I kan godt se, at jeg har brugt en del af den. Og det jeg egentlig bare skal gøre, det er at smøre den på mit hår, og så skal jeg bare lade det sidde, inden jeg går i bad, i cirka 10 minutter. Så det vil jeg gøre nu. Jeg håber, det her det går, og fordi jeg kan ikke rigtig, jeg har ikke sådan en holder, jeg bare lige viser. Men jeg tager en smørklat, den er meget sådan, du ved, meget klistret, fordi det er jo en butter. Og jeg smører den på håret, så I lige kan se det. Ikke lige der for helvede. Det er lidt svært, når man ikke lige har spejl med sig lige nu. Smør det bare rundt i hele håret.
og det dufter seriøst bare så godt. Så lækkert. Jeg har vitaminbooster fra DM. Skincare på huden. Rigtig, rigtig lækker. Og jeg ved ikke lige om det er set. Den er sådan silket, og den er lækker. Den er rigtig lækker. Den skal sidde der på i 5-10 minutter. Men imens så kan jeg fortælle jer, hvilken produkter jeg skal bruge til håret. Jeg skal jo ikke have med i badet sådan helt vildt vel. Og hvilke produkter jeg skal bruge, imens jeg er i badet. Jeg brugte den her Muramura Butter fra Medcheck. Og det er faktisk en samme serie med de her to. Først bruger jeg jo den her shampoo. Skide lækker shampoo. Og den hedder faktisk bare Intachi. Jeg skriver det hele her i videoen. Shampoo. Og så bruger jeg conditor balsam bagefter. Og så bruger jeg de her to til badet i dag. Og selvfølgelig filmer jeg, når jeg styler mit hår senere. Jeg er blevet så fucking fan af den her Urbane Vita Redican Body Scrub, som jeg fik med i Goodie Box. Hvis nogen af jer får Goodie Box, så har I nok også fået den her. Den er fra januars Goodie Box, og den er så lækker. Altså, den er så lækker. Virkelig bare lækker skrub. Og den føles så fantastisk. Din hud er så lækker efter den, efter man har, hvad hedder det nu, efter man har brugt den. Og som sæbe, der bruger jeg den her fra Medcheck Agane Body Wash, som jeg også har snakket om mange gange før. Det er min nummer 2, den her. Jeg elsker bare alt fra Medcheck. Det er simpelthen bare så lækkert. Så dufter man bare fantastisk. Jeg glæder mig til at vise de her produkter, jeg bruger bagefter til at sætte mit hår. Men jeg vil hoppe i bad. Så har jeg lige været i bad og venter på, at mit hår tørrer, så jeg kan bruge mine produkter. Og så lige spiser en rugbrød. Eller ikke en rugbrød. Fuck, man. Sorry for, at jeg banner. Bip, bip. Nå, men jeg sidder og spiser en bolle med pesto. Og jeg må ikke spise mad med munden. Så. Ej, vent lige. Så er jeg klar. Jeg har puttet whipping cream på mit hår, for det skal man gøre lige efter man kommer ud af badet. Så det skal lige sætte sig lidt, og så skal jeg style mit hår, og det filmer jeg selvfølgelig. Og jeg skal til at tage min medicin nu. Det er onsdag, og I ved jo godt, jeg har ADHD. Det er min ADHD-medicin, den der, den helt orange. Og så er der unikal og fiskolie, for det skal jeg have med. Jeg bruger bare lige en Pepsi Max-flaske. Den er fra i går af. Ja, I ved jo godt, jeg har ADHD, og det tror jeg, det kommer til at snakke lidt mere om lidt senere i aften. Jeg vil bare lige fortælle jer, at jeg er færdig med badet nu, og jeg skal lige spise lidt, og så filmer jeg bagefter igen, så I kan se, hvordan jeg sætter mit hår. Vi ses så længe. Hej alle sammen, så har jeg været i bad, og det var skide lækkert. Jeg vil bare lige starte med at sige, at da jeg kom ud af badet, der startede jeg med, altså lige da jeg kom ud af badet, der brugte jeg den her whipping cream fra Medcheck. Det skal man nemlig bruge lige efter badet, og så skal det bare sætte sig, og så er det sat sig siden. Og nu vil jeg starte med at style mit hår. I ved, jeg elsker whipping cream. Det første, jeg vil bruge, det er den her fra Medcheck, der hedder No Fish. Det er en serie, og den her, det er en serum, og jeg tager bare sådan. Okay, det er, jeg har jo meget hår til mit hår, og så klasker jeg det bare i. Så det er sådan lidt mere løst. Jeg elsker seriøst mit hår. Jeg har lige været frisør i kongestolen. Og der fik jeg lavet flere nudler. Nudler kan være det. Flere krøller. Og det blev nullet. Og ja, det er jo mit helt eget hår, det her. Det er meget naturligt. Dreadlocks. Dreadlocks. Efter jeg har sat serum i håret, så bruger jeg den her
Milkshake Curl Passion. Det er nemlig en, der gør dit hår krøllet. Og tager igen her i hånden. Meget, meget cremet. Jeg elsker det. Og så gør jeg igen sådan her. Og så sætter jeg det bare i håret. Jeg har næsten alle produkterne fra Milkshake nu. Jeg bruger sådan, jeg skifter rundt med dem. Men lige nu for tiden der bruger jeg det faktisk bare det her. Og så tager jeg den her arganeolie fra Milkshake, og den har jeg næsten snart brugt op, men jeg har en mere lige her. Så tager jeg bare det her. Så tager jeg den her olie og igen fylder på. Jeg bruger meget, meget olie, men den her olie gør faktisk sådan, at du ikke behøver at bruge så meget af det. Så tager jeg det meget ud i spidserne, faktisk. Den her No Fish bare i spray, og det er stadigvæk serum og noget olie bare i spray, og så sprayer jeg bare ud i håret. Og til allersidst tager jeg den her fra Milkshake, det hedder. Det er også en spray, bare i lidt creme i det. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Klokken er sådan 7:15 nu, og jeg har spist. Og grunden til, at jeg ikke har kunne filme, at jeg spiste, det er fordi, at min kamera skulle oplades. Og den skal i hvert fald lige have i hvert fald en halvanden time til to, før at den er sådan, kan bruges. Det er lidt irriterende, og den gik nemlig bare ud, mens jeg stylede mit hår. Så jeg håber virkelig, at jeg fik det hele med omkring mit hår. For jeg var sådan halvt færdig. Lige nu har jeg sådan en læbestift på fra MAC, og den hedder Diva. Det er fordi, at jeg skal til at lave en giveaway nu her, inde på min blog. Så ja, det er egentlig det, jeg skal nu her. Ellers, jeg fik lasagne til aftensmad, det glemte jeg lige at sige. Jeg var faktisk lidt træt af, at jeg kunne have min kamera med, og jeg overvejede at tage min iPhone med, men jeg så tænker, at det er nok ikke lige det samme, men ja. Pyt. Lige nu der ser jeg faktisk nyhederne. Lige kom med ind. Jeg ser altid nyhederne om aften. Eller jeg ser faktisk TV2 fra klokken. Fra klokken 2. Jeg ved ikke helt om det er mørkt. Jeg skal tænde noget her. 6. Ej, for klokken 6 af cirka, der plejer jeg altid at sige nyhederne på TV2, fordi jeg synes, det er fedt nok at følge med, hvad der sker i verden og sådan noget. Men jeg vil lige tage og skrive den her giveaway på bloggen, så vender jeg tilbage lidt senere. Hej. Hej igen, og klokken er 22:46 lige nu, og jeg er blevet rigtig, rigtig træt, så jeg tror faktisk, jeg vil slukke kameraet nu. Og så når jeg vågner i morgen, så vil jeg fortsætte de sidste par ting, jeg vil vise jer i morgen. Det er for eksempel, at i morgen. Jeg er rigtig træt lige nu, så derfor kan jeg egentlig huske, hvad jeg vil vise jer i morgen. Men i morgen skal jeg vise jer nogle ting. Og fortælle jer nogle ting omkring min ADHD, om hudplejerutiner og sådan nogle ting, og så hvis jeg kan. Hvis jeg kan, så kan det være, at jeg tager min kamera med ud fitness, fordi jeg skal ud og træne i morgen. Men jeg vil i hvert fald gå i seng nu, og så glæder mig bare til en ny dag i morgen, så vi ses derude. Jeg var jo som sagt gået i seng, og klokken er 00:51, og jeg var gået i seng for en time siden. Jeg havde snakket med Jesper i telefon, inden jeg gik i seng. Men min telefon der biber og biber og biber, fordi
at jeg sidder på Facebook, eller jeg sidder ikke på Facebook, jeg sidder og bliver hated. Og sådan er det bare nogle gange, altså, det er pisse irriterende, fordi jeg vil bare gerne sove lige nu. Og det er sådan nogle gange de her punkter, hvor jeg bare tænker, åh, fuck nu af. Jeg har postet et billede, og jeg bliver bare svinet til, altså, der er en, der skriver til mig, at det skræmmer mig lidt, når en dreng bruger mere makeup end mig, okay? Fuck, hvor er den grim, den læbestift. Så er der en, der skrev, seriøst ham, så du er bare det klammeste. Ja. Det er bare sådan lidt, du ved, jeg kan simpelthen ikke forstå, at man har behov for at svine andre mennesker til. Ja. Det forstår jeg egentlig ikke. Jeg burde egentlig bare, altså jeg slukker min telefon, altså jeg burde slukke min telefon, hedder det. Men altså, det er mit liv, og jeg gider da heller ikke bare slukke min telefon. Jeg kan jo bare blokere den og ignorere den, ikke? Ja, men jeg vil se, om jeg kan få noget søvn. Jeg vil lige dele den her moments med jer. Men det ved I jo også godt. Jeg får jo også nogle træls kommentarer nogle gange på Instagram og ja. Men altså, som sagt, det er jo ikke noget, jeg sådan bliver deprimeret af, men jeg bliver bare sådan lidt træt af det nu, hvor jeg gerne, rigtig gerne vil sove, og jeg er rigtig træt for en gang skyld. Men see ya guys. Hej alle sammen. Ja, så er jeg lige blevet færdig med at filme en Ask Me-video, og ja, den her vlog skal jo faktisk slutte nu, for der er gået de her 24 timer. Jeg nåede ikke alle de ting, jeg ville, men det synes jeg faktisk også, der er fint nok, fordi det er jo min første V-blog, jeg laver til jer, og hvis I gerne vil have V-blogget om mit liv sådan fra morgen til aften, hvad jeg spiser præcis og hvad jeg gør og sådan noget, så synes jeg, I skal skrive det, og så vil jeg også gerne have, at I måske skal skrive, men I kunne starte med at skrive, om I vil have de her videoer igen, fordi så kunne jeg jo gør det, og så kunne I være med til at bestemme, hvad jeg skal lave, eller hvad jeg skal gøre, eller hvad jeg skal snakke om. Fordi så kan jeg vil have kameraet med mig hele dagen. Jeg vil bare sige tusind tak, for at I så den her med i den her video, og I så indblik af en lille indblik af mit liv. Så vi snakkes, og vi ses meget snart igen. Hej hej.